Goddag og velkommen til denne uges webinar. Denne uges drejer det om besætningsoversigter, som vi har i programmet. Først skal vi lige tjekke, om alle kan høre os. I skal lige se, om computer audio er valgt, og så anbefaler vi en headset. Når I har spørgsmål, så kan I bare skrive dem i den lille firkant til højre. Og så er det min kollega Martin, som vil besvare den. Som sagt er det webinar fra Uniform Agri. Vi laver management software til mælkeproduktion. Softwaren er også kendt som Matrix fra Bormatic. Også som Tim eller ProFarm fra SSC eller Milk Manager fra der i Master. Så det er en samme program. Den ja, kun layout er lidt anderledes. Hvem er vi? Jeg hedder Karin, og min kollega hedder Martin. Vi arbejder begge to på After Sales afdelingen. Og begge to har vi en landbrugsuddannelse og har en del af vores praktikerfaring. Så slukker jeg lige kamera. Som sagt handler den webinar om besætningsoversigter. I programmet ligger der en hel del faste oversigter. Som man bare kan bruge. Man kan ændre lidt på dyreart eller på grupper, kan man sætte nogle felter i. Men ellers er de, ligger de rimelig fast. Så vi går lige igennem alle de lister, som står her. Vi starter med den generelle besætningsoversigt. Så er det en almindelig besætningsliste. Listegenerator. Hvor I kan selv lave forskellige lister med. Den går vi hurtigt igennem. Besætningsstørrelse, tælling per første af måneden, tilvækst og salg. Og så har vi tre ekstra lister, og dem kan I egentlig, dem har I kun i programmet, når I ligger over de 200 eller 250 mælkekøer. Og så er det lidt afhængig, hvilken licens man har. Og det er gruppelist, grupper, analysering og bedriftsstatusrapport. Så starter vi med den første, og det er den generelle besætningsoversigt. Her kan man bare se alt mulig information af dyret, og det er de aktuelle information. Så man kan se kældningsdato, den sidste kældningsdato, og så den nuværende laktationnummer, hvor langt den er i laktation og statusen. Så har man også ydelse med, og det er den sidste kendte ydelse fra mælkemoder og en STY-værdi. Også den sidste ydelseskontrol er med den data, som ligger der, som vi får derfra. Så ydelse, fat og protein, celletal og også STY-værdien der. Og så har man nogle information fra den nuværende laktation, og det er bare fra dagens dato, så hvor meget mælk har den lige produceret i den laktation, og det samme med fat og protein, ja, værdien. Så det kan man alt se på den liste. Her kan man vælge også type dyr, så om man vil se også ungdyr eller ikke. Så dem kan man vælge fra. Og selvfølgelig kan man også sætte nogle grupper ind. Hvis man virkelig bruger nogle forskellige grupper i programmet, så kan man selektere på en gruppenummer, og så holde, at man kun får dem vist på en oversigt. Så går vi til nummer
2, og det er besætningslister, og de falder alle sammen under nummer 5, besætning. Det har jeg lige glemt at sige. Så alle de lister ligger under menu 5, besætning. Så besætningslister, det er en list med, igen, data fra koen selv, fødselsdato og nummer. Og så har man en CO-nummer fra moren stående. Og her har man forsket med den sidste liste. Her kan man egentlig selektere på en dato. Så hvis man vil kigge, hvor mange dyr der har været på ejendom, for eksempel den 1. januar 21, så kan man bare selektere den dato, og så får man en liste med alle dyr, som har været på ejendom på den dato. Og selvfølgelig kan man også printe dem. Så det er lidt forskelligt med de to lister også. Så går vi til det næste, og det er listegenerator. Og det er egentlig den list, eller report, at man kan lave en egen list. Vi har forklaret det en gang før med en webinar, så nu går jeg bare hurtigt igennem. Og så hvis man er i tvivl om nogle ting, så kan man bare gense den webinar igen på vores hjemmeside. Men hvis man trykker på listegenerator, så har man egentlig de følgende muligheder. Man har en plus, at man kan lave en helt ny list. Den blyant, så kan man redigere en list, som man har lavet en gang. Man kan gemme den med den lille diskette, eller slette dem. Man kan også importere eller eksportere, hvis man nu har forskellige ejendomme, for eksempel, som bruger Hørt Matrix, Uniform eller Proform, og du synes, du har lavet en god list på den ene ejendom, og så eksporterer man bare, og så importerer den på en anden ejendom, så man kan bruge den samme liste. Til sidst skal man eksportere listen til Excel, så hvis man vil arbejde videre med den liste, man nu har lavet, ja, så kan man bare lave en XLS-fil. Hvordan ser det ud? Hvis man laver en ny en, så kan man vælge forskellige emner. Man vælger bare de forskellige emner, man vil have på din list, og trykker dem på selekteret. Man kan sætte en felt i, og det er ja, alt muligt, hvad man nu vil, fra dato, eller at man vil have kun selekteret på en gruppe osv. Ja, rigtig mange muligheder har man her. Så kan man også vælge dyreart til, så hvis man skal lave en list for eksempel om ungdyr, så skal man lige huske, at man også vælger ungdyr til, fordi ellers får man ingen dyr på listen. Så lige tjek dyreart, om de rigtige dyr står på, ja, står valgt der. Og det samme på bedrift kan man vælge, ja, om de nu er på bedrift, så om de er aktive, eller som står i arkiv, og så har de en salgsdato, eller om de er nu død. Men hvis man for eksempel vil lave en liste med alle dine kalve, som er født sidste år på bedriften, så skal man også have arkiv med, fordi ellers så får man ikke dem med, som er allerede solgt. Så det skal man lige huske. Så det var egentlig listegenerator. Så har vi en næste en, og den hedder besætningsstørrelse. Og her kan man bare lave en liste med de forskellige kategorier, og hvor mange dyr der er i. Så det er egentlig den totale besætning fordelt i nogle forskellige kategorier. Hvis man trykker på de forskellige plus, så kan man bare se, hvilken dyr der ligger. Men man har antallet til sidst. Man kan se nogle almindelige information om dyret, og så hvad mor og far er. Det står på den liste. Og så kan man selektere igen på en dato, og se, hvor mange dyr, der har været på den dato. Så ligger der også en knap sammendrag. Så hvis du trykker på den der, så får man en list, som også kan printes, og her kan man også se besætningsstatus på en bestemt dato.
Og det er her er det den 29. i 4. Og så er det de ansatte dyr, som har været slutningen af dagen på ejendom. Og det kan man bare vælge en bestemt dato og se, hvor mange dyr, der har været på ejendom. Så det er nogle hurtige lister, hvor man kan finde nogle information. Den næste, den er hedder telling per første af måned. Og her vælger man bare en år. Her har jeg sat år 2020 i, så den er fuldstændig udfyldt. Og her kan man også se igen per kategori, hvor mange dyr der har været i den måned i år 2020. Så man selekterer på år. Hvis man nu vælger for eksempel 2021, så er det kun de første 5 måneder er udfyldt her. Ja. Så det er der, hvor den liste giver. Så har vi næste, tilvækst og salg. Den har vi også engang behandlet, dengang da vi behandlede dyrebevægelser. Så køb og salg af dyr. Så den går jeg også lige hurtigt igennem, hvad man kan finde her. Her vælger man egentlig en periode, og så har man de forskellige muligheder her. Man har en start, og det betyder egentlig, hvis man nu vælger for eksempel en år, så er det alle dyr, som var i starten af den år, står på den på det her list. Og så den næste født, det er alle dyr, som er født i året og købt eller solgt. Død overgang er bare de dyr, som går fra den ene kategori til den anden kategori. Så for eksempel ungdyr som kalve så bliver malkekøer. Og så til sidst er der slutning, og det er bare den sidste dato, sidste dag i perioden, hvor mange dyr det har været på bedriften der. Her kan man også printe en sammendrag, og det ser sådan ud. Her har jeg valgt helt år 2020. Man kan se, hvor mange der var i starten af de forskellige kategorier. Hvor mange der er født, og hvor mange der er købt. Det er ingen købt her. Og så kan man se med de plus og minus, det er bare de dyr, som går fra den ene kategori til den anden kategori. Så til sidst er det de samme dyr, de 460. Så er det nogen, de døde i året. Og det kan man også se, i hvilken kategori de ligger. Hvor mange der er solgt, og hvor mange der har været i slutningen af året. Så her har man egentlig et hurtigt overblik over, hvad der er sket i året med dyreantal. Man kan vælge, lige meget man vil med perioden. Den næste, og det er kun, når man har over de 200-250 dyr i eller malkekøer i programmet. Det er gruppelister. Og her kan man kigge, er man to faner. Og så, hvis du kigger til den første, det er reproduktionsstatus, så kan man finde, hvor mange dyr der er i de forskellige grupper. Også hvor mange der har kalvet. Hvor mange der, også med hvor mange der er opdræt, men det viser lidt sig selv med de navn, de står på de forskellige grupper. Men hvis man nu bruger flere forskellige grupper, så har man en god oversigt her. Man har en fan, som hedder laktation, og her selekterer man egentlig, hvilken ydelse man vil kigge på, om man vil kigge på malkemåder, eller til yderste kontrol. Det er valgt med her, og det er bare den sidste, man ser her. Og man kan vælge en dato, så man kan også kigge længere tilbage, hvis man vil. Og så de forskellige statuser fra de forskellige grupper, så man kigger virkelig per gruppe, og så har man gennemsnit af de dyr, som ligger i den gruppe.
Så har man også en fan af ydelser. Og her har man igen, hvor mange dyr er der i, i de forskellige grupper. Man kigger her til, hvor de er hen i laktation, hvor var gennemsnit Daisy Mælk. Og den sidste mælk fra, det er mælkemåde, man ser her. Og så har man den sidste kontrol af yderste kontrol. Så har man fat og protein på det hele med. Den yderste her, minus 1, minus 2, det er dag tilbage. Og det er igen gennemsnit fra den gruppe, man gik til. Man har også mælk per uge, som man kigger per uge tilbage og har en gennemsnit derfra. Og så længere tilbage. Ja. Så har man lige en oversigt her. Så har vi en, som hedder gruppeanalysering. Det er nummer 18. Og her kan man vælge, om man vil kigge til fodergruppe eller staldgruppe. Og de fleste de har fodergrupper i programmet stående, men det kan man også hurtigt se, fordi hvis man klikker på staldgruppe, så er der ingen dyr der. Hvad kan man finde her? Her kan man egentlig se, hvornår dyr flytter fra den ene gruppe til den anden gruppe. Så man har de aktuelle data fra dyret igen. Og så kan man se, i den del kan man se, hvilken gruppe koen kommer fra, hvor mange dage den har været i den gruppe, og hvornår den er flyttet til den anden, anden gruppe. Og så er det den nuværende gruppe, man kigger til, hvor mange dage den har været her. Så den liste kan man også godt bruge, hvis man nu flytter dyr. Og man har ikke en mekanikstyr grupper med en selektionsboks, men skal gøre det manuelt. Ja, så kan man bare klikke på andre data og se, hvor mange dyr det skal flyttes i dag. Og så printe dem eller skrive dem på papir. Og så flytte dem manuelt i stallen. Så styrer programmet bare, hvornår de skal flyttes over. Hvad du har nu fra indstillinger i de forskellige grupper stående, og så kan du bare meget hurtigt se, hvilken dyr skal flytte til den anden gruppe. Så det kan man gøre herover. Og igen kan man skifte dato, så hvis du kigger til i går for eksempel, så kan man se, hvilken dyr der flytter der. Hvis man ikke vil bruge den der med andre data, så kan man har man en hurtig overblik, hvis man skifter dato der. Her kan man også vælge grupper. Så hvis du kun vil se, hvem der er flyttet fra grupper 1 til 7 for eksempel, så klikker man bare forrige gruppe 1, nuværende gruppe 7, og så får man kun de dyr, som er flyttet fra de forskellige grupper. Så det kan man her. Så har man også to fagene her. Det er fodergruppe fodringsdag og staldgruppe fodringsdag. Og det er det samme igen. Hvis man kun bruger fodergruppe, så vælger man fodergruppe fodringsdag. Og her kan man egentlig se, hvor i en hel år tilbage, hvor mange dyr, der har været i en bestemt gruppe. Og så også, hvor mange dage, der har været i alt. Så det er egentlig bare antal dyr gange antal dag, og så får man de fodringsdag. Så det bruger nogen til at beregne alt muligt med fodring. Så den ligger også, den ligger her. Her kan man også ændre på perioden, så hvis man vil kigge længere tilbage, eller ikke så langt tilbage, så ændrer man det bare. Så har man den sidste rapport, jeg vil vise jer, og det er bedriftsstatusrapport. Og den sagde sådan nu. Nu går jeg lige hurtigt til programmet for at vise det derude.
fordi det er en del muligheder i programmet. Så man går bare til koden, så besætningen, og så lægger den her nummer 19. Og den ser sådan ud. Man har to faner her. Man har oversigt, og man har grafer. Og her ved oversigt, ja, den viser sig selv. Den giver dig bare en oversigt over den aktuelle status. Så hvor mange dyr er det, hvor mange køer har du på ejendom i de forskellige statuser. Også i per procent kan man se dem. Så er det de kvier, og det er også med de forskellige statuser, og så har man hvor mange køer der er i alt, og nogle gennemsnit alder og gennemsnit laktationnummer og så videre. Her kan man se laktationnummer og alder. Så her er de køer og kvier egentlig fordelt i forholdsvis laktationsnummer og alder, og så hvor mange der er percentage og gennemsnit alder. Og så nederst så har man også de statuser fordelt i en cirkel. Så status fra de forskellige køer, kvier. Så har man en med dag i mælk. Så egentlig, hvor ligger de køer lige nu? Hvor mange er der i starten af laktationen? Hvor mange er der i slutningen af laktationen? Så har man køer i de forskellige laktationnummer. Hvor mange er der i første laktation, anden laktation? Man har en hurtig overblik over, hvordan besætningen ser ud. Og det samme gælder ved kvier. Hvor ligger de forskellige kvier? Hvor mange hvor gammel er de? Og hvor mange har jeg af dem? Hvis man går til grafen, så får man den her. Man kan se her y-aksen og x-aksen. Og det er bare, hvad der står her og på x-aksen. Så man kan egentlig vælge for nogle forskellige ting. Og her kan man se, den første er yderste og sidste kontrol. Så den ser man på y-aksen i forhold til dag i laktationen. Så det er egentlig alle de dyr på ejendom. Og igen, så har man nogle dyroplysninger fra hver prik. Hvis du kigger til højre, det er, det har jeg også set før i programmet, at man bare kan bevæge musen, og så kommer dyret frem. Så kan man hurtigt se, om der falder nogle dyr ud af gruppen, om man skal have lidt ekstra opmærksomhed på dem, eller hvad man nu skal. Man kan vælge nogle andre ting. Og så får man bare en anden udseende af grafen. Så her kigger man til antal inseminerede på y-aksen. Og så i forhold til dag i laktationen. Alle de farver, det er helt i statusen, hvor man kigger hen. Det er det samme, som står i de andre steder fra programmet, blå for åben, gul til insulineret osv. Man kan ændre det til laktationnummer. Så hvis man gerne vil se, hvilken laktationnummer de forskellige dyr har, så ændrer man egentlig bare den der. Og så kan man også se, alle de farver har nu en anden betydning. Man kigger til de forskellige laktationer i programmet. Så det er de forskellige muligheder, man har her. Oversigt, hvor man kan se, hvor dyrene er på den tidspunkt på bedriften. Så skal jeg lige tilbage til PowerPoint. Så har jeg lige lidt sammendrag. Så det er egentlig, hvad jeg fortalte dig i dag, at der er mange forudindstillede lister, hvor man ikke kan ændre så meget. Kun lidt dato og hvilken dyr man skal se og
de forskellige ting. Og så har man også mulighed til at oprette din egen liste. Og det er den listgenerator, som vi har fortalt om. Den kan man selvfølgelig kigge tilbage til i på vores hjemmeside. Og det er her, det er uniformarki.com. Og så under ressourcer, så kan man se den webinar om listgenerator, eller om alle de andre, vi har holdt. Så den kan man bare se tilbage, hvis man ja, vil gense dem, eller bare vil se dem. Så den mulighed har I. Det var egentlig, hvad jeg vil fortælle i dag. Så har vi næste uge vores sidste webinar, og det drejer sig om værdi K. Så det er en, ja, en anden redskab, vi har i programmet, og det skal Martin fortælle alt muligt om. Og til sidst vil vi bare spørge, om I vil udfylde den korte evaluering til sidst. Så ja, så har vi lidt idé om, hvad vi skal til næste gang med de webinarer. Så. Det var det for i dag, og så siger jeg tak, fordi du deltog i dag. Og på gensyn. Hej hej.